I går aftes havde det lille oceanske teater Svalegangen premiere på valgaften, og det gik ikke stille for sig. Forestillingen har til hensigt at gå tæt på den politiske debat og se nærmere på forholdet mellem politik og underholdning. Der er blandt andet lagt op til, at Danmarks næste statsminister vælges via publikums sms-stemmer. Forestillingen spiller fra 11. februar til 11. marts, og det var altså på teatret Svalegangen i Aarhus. Og nu skal vi til noget helt andet, nemlig Anne Linnets Mild, Lattermild og Gavmild.